God tirsdag. Flot sol i min stue. Men det er jo kun lige indtil klokken 2-3 stykker. Men klokken vil være 12 meter nu. Om 10 minutter. Jeg sad helt manisk nu og sad og klækkede en time. Det er det, jeg får. Altså, det er det, jeg får til ryggen, ikke? Men jeg har så slettet 634. Jeg har lige tegnet det op med sådan to. Jeg har lige hentet sådan en tuste, for det kommer til at ligge der lang tid. Jeg har lige sådan en tuste, jeg har lige tegnet det op, så det kamera ikke særlig godt. Som man kan se, der står 634 der. Og så har jeg alle de der tomme mapper har jeg kopieret og lagt hen på her. De ligger så der, de tomme mapper, det kunne jeg putte hen. Og så, nej, der kunne jeg putte hen på den her, fordi der er en masse tomme mapper på den her også. Så de der tomme mapper kunne jeg samle hen på den der sådan lidt. Så er der 600 og cirka 30 gigabyte, jeg kan tørre hen, men jeg skal lige, der er nogle af de der Wikipedia-videoer. Der er en masse af de her nu på den anden her. Så er jeg ved at uploade noget der, men det ligger så på den der. Vi kan godt lige se, hvor mange der er 100, der er så 400, det er bare der så. Jeg laver en masse andre videoer som det her. Jeg laver en masse, og det fylder jo min harddisk op. Stille og roligt. Så jeg kan slette det jeg optager nu, sletter jeg så. Nej, de der mapper der på den anden, de ligger så her på, de er så bare tomme. Jeg har slettet mange af dem, og lige hvor langt som lige er nået til. Jeg er nået her til 2537, skal de se, hvor meget der er. Op til 2717, jeg har været i går. Så der er 611 gigabyte, jeg lige kan slette. 611. Så det skal jeg lige have slettet også. Og det er 150 mapper der. Man kan lige lave en af nogle. Jeg overgår ikke, jeg kan ikke have overskud til, men jeg kan lige have lov til at lægge 20 minutter. Så jeg laver notes. Wikipedia slet. Fra del 2537 til ja, det var 2217, men det vokser her 2217, det er så lige, det var ikke meget, det var 610 gigabyte eller sådan. Så det skal lige slettes. Det skal lige slettes der. Og den nu kan jeg så lægge herhen. Så det skal de sidde og ordne. Den ligger der. Noget med de papirer bliver væk. De skal slettes herfra. Så det skal lige have slettet 610 på den der. Så du ved ikke, så kan putte de tomme mapper hen på den der, og så skal der så 604, den skal fyldes op, den her lægges på plads, og så skal den her slettes, alle de der, men det er ikke lige nu, det er faktisk lave nummer. Så vi kan også prøve at lige at vente med
med den her, der er 1140 GB. Vent med at slette det der, til det er sådan nødvendigt. Fordi jeg har jo så 500 kroner mere om måneden her fra februar måned. Jeg har 300 kroner mere om min førtidspension. 290 med ubetalt, og så 1.500 fra min kassekredit, der falder her i januar. Den er faldet 76, så mangler så bare det sidste. Så jeg vil lige ligge lidt, så vil jeg uploade den her. Så yes, lad os gøre det så.